Flint. Sam, gode nyheder. Jeg tager tilbage til Synkeby for at tilintetgøre flyttemissionærer, som opfinder farlige madmonstre, der prøver at lære at svømme, så de kan angribe verden. Jeg tager med. Hvad? Vent! Sam, det bliver altså livsfarligt med stor risiko for død. Og derfor får vi brug for hjælp. Flint, hvis du tager hjem, så tager jeg med. Vi rejser til øen ved hjælp af min madvareleveringsmaskine. Vi ses, min modige forsøgsven. For hjælp! Det virkede! Banan! Banan! Ja! Okay, okay, så tager vi skibet. At min maskine har skabt alt det her. Hvor er det bare smukt. Er det der rejeaber? Flamangoer. Hvad er det derovre? Det er bare en tomat. Så er der serveret. Nej, nej. Jeg kan også lide dem. Min, nej, nej, min, væk. Væk, min, nej, nej. Hvorfor taler jeg med en syltet agurk? Hvis du tørster efter eventyr. Hold godt fast! Ah, den grønne sæbe er rettet! Og hunger efter at redde verden. Der skrændte du marmeladen ud af ham. Så sæt dig til bordet og tag for dig af retterne. Det bliver ikke lutter lavkage! Det regner med frikadeller 2.